Jeg dispenserer Bjarnas medicin. Jeg har været sikker på, at den er sprøjtet og ren, og jeg har allerede sprøjtet mine hænder og har handsker på, fordi det tager så lang tid. Jeg har kigget på FMK, og Bjarne skal have 4 præparater. Hjertemagnet, Forex, Digoxin og Kaliurin. Jeg har det æske klar. 3 æsker klar her. Så kigger jeg lidt den her igen. Hjertemagnet. Den her. Og så har jeg givet Bjarne. Og holdspar, det er okay. Ja, så er det nok til næste dosering. Det er 75 mg i styrker, og det er en gang om morgenen. Shit, det var ikke lidt. Så. Og det er om morgenen. Ja. Så lukker jeg lige den her, og så lægger jeg den her. Næste. Forex. 20 mg 2 gange om dagen. Det er her Forex. 20 mg 2 gange om dagen, og det er Bjarne. CPR det på, der er også snak til næste dosering. Og det er 2 gange om dagen, morgen og middag. Og det er en tablet. Og middag. Ja, og så tjekker jeg også igen, om den er den rigtige præparater og brugerens navn og holdspar. Det er fint. Næste. Digoxin. Også Bjarne og holdspar det. Og så er det også nok til næste dosering og styrker. Digoxin. Det er 62,5 mikrogram. Og det er en gang om dagen, og det er om morgenen. Og så 3. Så tjekker man lige igen. Det er rigtigt. Næste. Kaliurin. Det er 750 mg en gang om dagen. Tjekker lige. Brugerens navn, holdbar status og præparater og styrker. Det er fint. Og der er også nok til næste dosering. Og det er om morgenen. Så tjekker vi igen en gang til. Lægger det på plads. Og så tæller jeg lige, om det er rigtigt, om det passer, hvad der står her i æsken, og der passer på medicinliste. Der er 1, 2, 3, 4 om morgenen. Ja, og så passer det. Det passer. Hvad? Så lukker jeg lige den her. Så er det rigtigt. Og så
så tager jeg handsker af og spritter, hvis der er noget et eller andet residuer tilbage, så spritter jeg hand eller vasker hænder.